Nervecellens opbygning. Nervesystemet er bygget op af nerveceller, også kaldet neuroner. Nerveceller er omgivet af cellemembran, ligesom alle andre celler. Cellemembranen indeholder mitokondrier, som er til energiproduktion. Udover det findes der i cellemembranen også en kerne med arvemasse. Nervecellerne har en helt bestemt form. En nervecelle består af soma, som altså er cellekrop her, og nogle udløbere, som ses her og her. Den ene af udløberne er dendriterne, som er korte, metalrige forgreninger og befinder sig ude for cellekroppen. Og den anden udløber, som nervecellen altså også består af, det er aksoner. Det er en lang og tynd udløber, som på enden består af nogle endeknopper. Og en anden vigtig ting i nervecellen er myelinskederne, som er et slags svitsstof. Myelinskederne de sidder rundt om aksoner, som ses her. Og de er vigtige, da de er med til at isolere nervetråden. Og det er godt, da det resulterer i en hurtig udbredelse af nervesignalet langs aksonen.